Her vil jeg lige lave en hurtig sammenligning mellem to helt små newborn bleer. Det ene er Imse Vimses frotébble i newborn, og den anden det er Blümchens fasonsyede stofble i newborn, eller i extra small, som den hedder. De er begge to i økologisk bomuld, og de er begge to velsugende her i midten, hvor der er behov for at være det. Størrelsemæssigt kan du se, det er noget af det samme. De er begge lukket med trykknapper, og Blümchen har måske nok lige lidt mere trykknap-lukning heroppe. Det, at den har dobbelte knapper her i begge sider, det gør også, at den ikke så nemt kommer til at skride ud og blive stor i benåbningen. Imse Vims, den har dobbelt trykknap i den ene side, så der lige er mulighed for at lappe over. Og fordi den så egentlig kun lukkes med en enkelt trykknap, så jeg lige prøver at lukke den her, så kan den godt have lidt tendens til at gøre sådan der. Hvis du har en meget tyk baby, så vil jeg måske nok anbefale Imse Vimsen. Hvis du har en normal til slank baby, vil jeg hellere anbefale den her. Vi kan lige prøve hurtigt lige at kigge ind i dem. Bare sådan lige til god information, så er den her fra mine lånepakker, så den har været brugt og vasket nogle gange, hvor den her er helt ny. Så hvis jeg synes, den ser lidt sådan snasket ud i forhold til, eller lidt tjusket ud, så er det simpelthen fordi, den har været godt brugt. Imse Vimsen leveres med et ekstra indlæg, og her kan du se, hvor den er spredt ud. Det, der er nok af den primære forskel på de to, det er, at Imse Vimsen har ikke nogen elastik sådan krøllet sammen her i ryggen, og det vil sige, hvis du har en meget slank baby, så kan den godt være lidt svær at få til at sidde fast. Hvis du har den her, og så måske en uldbuks trukket over, så kan den godt komme til at glide lidt ned. Indlægget kan du lægge i, hvis der er behov for det, eller du kan også lade være. Den har, skal jeg måske lige fortsætte her, den har 4 lag frotté her i midten, og så er der jo så de her ekstra 3 lag, hvis det er, du har brug for det. Den anden her, nu skal jeg vende den rigtigt. Den har alt i alt, jeg mener det er 12 eller 16, jeg er ikke lige helt præcis på det her, lag af en tynd bomuld, der er her. Det indlægget, det er syet fast, og der kan du så vælge at folde det fremad her, så det ligger her foran, hvis det er, du har en dreng, eller du kan vælge at folde det, så det ligger mere her midt i, hvis det er en pige, du har, så du har den optimale sugeevne lige der, hvor tissen kommer ud. Her er der en god elastik i ryggen, og det vil sige, som jeg sagde, at den her er god til måske de slankere, til de sådan normale babyer, hvor Imse Vimsen måske er bedre til de lidt tykke. Sugeevne er noget af det samme på de to bleer, så der er ikke den store forskel. Den her har dobbelt lukning af trykknapper, det vil sige, at den får knappet på 2 knapper, så den skrider ikke så let op, som Imse Vimsen gør. Men det var lige en kort introduktion til de her to, og en sammenligning på dem.